go. Jeg hedder Nanna Vesterby og sidder i Folketinget for SF. Og jeg håber på, at du vil melde dig ind i SFU. Nu ligger der forhåbentlig et folketingsvalg lige rundt om hjørnet. Og det er vigtigt, at vi er alle de kræfter, vi overhovedet kan skrabe sammen til at få væltet regeringen. Så meld dig ind i SFU, heller i dag end i morgen.